satans også. Altså, vi har et kæmpe crash herude, og desværre er det Gustav Birk, der har trukket det korteste strå. Han holder ind i muren med en helt smadret TCR Peugeot. Prøv lige at overveje den her Bugatti, altså for helvede. Der kommer lige en Ferrari SF90 der. Og nu går starten altså på den her 65'er-klasse i finalen. Vi har altså taget et smut til Aarhus Classic Race i dag for at opleve nogle af de her fantastiske specialbiler, der kører rundt inde i centrum af Aarhus. Og jeg har taget min kollega Erling med, og nu skal vi eddermame med nørde nogle biler og noget motorsport, blandt andet med brianmassensport.com. Når vi er til de her Classic Race, så er vi jo simpelthen nødt til lige at kigge på det her Cortina Racing Team. Herover det er Tom Christensen og hans kongelige højhed, Prins Joachim, der kører i den her. Og hele holdet står lige her. Og det er sådan set der, hvor Erling og jeg, vi bliver en lille smule starstruck, ikke også? Hvad siger du? Her der har vi altså to af de her Kalmar 797. Den ene af dem ejes af Tom Christensen selv, og den anden er en af Jan Kalmars egne showbiler. De er altså sindssygt flotte. Her på Classic Race Aarhus kan du også købe dig en masse ting. Og jeg spottede altså lige de her Pirelli Trofeo R, som jeg selv kører med på min C63 S'er. Og dem har jeg været ekstremt glad for. Bayern Auto Group har taget den nye M3'er med, og jeg synes vitterligt, den står knivskarp, især fra den her vinkel. Der hvor jeg lige er lidt gammeldags måske, det er jo altså, når vi går her op foran og får de her gigantnyere med. Så er det noget, jeg i hvert fald lige skal vende mig til, men ikke desto mindre, så skal jeg også nok leve med det. Den koster lige over 2 millioner. Her er den nye EQS 580 altså fremvist, og det er jo sådan set lidt af en Danmarks premiere. Den er heroppe i Aarhus. Prøv lige at tjekke formerne. Jeg må jo indrømme, at jeg skal jo til at vende mig en lille smule til, at det er sådan, bilen kommer til at se ud i fremtiden. Men den her EQS'er, den er vitterligt banebrydende for, hvad der kommer af elbiler fra fremtiden. Rækkevidden på den her EQS 580, som er den største model, den siger man sidder sig over 700 km, og hvis det passer, så kan du vitterligt bruge den til noget. Prisen på den her model, som er rimelig lovet, er 1,7 millioner ish. Så den koster altså også lidt. Overvej lige interiøret i den. Vi snakker altså skærm, og så lige over i passagersiden kører vi lige med skærm også. Og så min første indskydelse var jo lige, at det der, det var en til ladestikket. Men det er det ikke, det her, man påfylder sprinklervæsken. Den har faktisk ganske mindre ladestik om på bagsiden. Men det er simpelthen fordi, at motorhjelmen, den har man slet ikke mulighed for. Nu siger jeg motorhjelmen, for det er det, jeg kalder den, når der er ikke nogen motor i. Den må du simpelthen ikke åbne som ejer af bilen. Det er kun forbeholdt værkstedet. Og det her, det har jeg ingen idé om, hvad er. Men det ser sgu ret sejt ud og lidt farligt. Prøv lige at overveje den her Bugatti, altså for helvede. Og så flyder det jo bare med hyper superbiler overalt. Her bag mig der er Selected Car Group med deres stand, som jo er ret cool lavet. Så holder der altså bare en gammel Lamborghini Countach herovre. Det ser du ikke så tit, og især ikke inde på en græsplæne i Aarhus by. Så er vi nået ned til TCR-pitten, og i dag der er det TCR-klassen, vi glæder os allermest til at se. Her der står Meteor Racing, og så kan vi jo se flagene hernede til Brian Massensport, og det er der, vi skal ned og kigge lidt nærmere. Så er jeg altså tilbage der, hvor jeg plejer at være, når vi ser TCR, hos brianmassensport.com. Og de har altså deres trebils lineup her med Kasper Elgaard, Gustav Birk og Johnny Vejlebo klar til det første heat her søndag morgen. De kører to heat og en finale. Hernede bag mig har de jo så lined op med hele deres pit wall, hvor de kan se alle data fra bilerne, analysere omgangene. Og den store lastbil er ikke med den her gang, for her hos Aarhus Classic Race, der har de ikke så meget plads til rådighed. Derfor så får man sat sådan et telt herop og får flyttet alt grad ind, og det kan jeg også et eller andet. Men nu er det altså nu, jeg kan høre gutterne, de bliver kaldt i bilerne, så det skal vi altså være med på. Starten til første heat går lige om et øjeblik. Alle har fundet deres pladser. Kasper Elgaard starter 4 i dag, og Gustav Birk starter 9'er, Johnny Vejlebo 8'er. Det her bliver super spændende at følge udviklingen i Brian Massensport. Det er også sådan på den her bane, det er beton herude bagved, der ligger vandet. Sindssygt fede omgivelser, men der er altså ikke meget plads. Der er ikke nogen steder, hvor der kan ligge tre biler ved siden af hinanden, så overhalinger. Satans også, altså vi har et kæmpe crash herude, og desværre er det Gustav Birk, der har trukket det korteste strå. Han holder ind i muren med en helt smadret TCR Peugeot. Han har det heldigvis godt, men for satan, det var noget af et hug det her. Og det gør jo altså lige nu, der er der safety car, for der er væsker over alt på banen. Kasper Elgaard, han ligger i front, og han ligger vigtigst af alt. To pladser foran Kasper H. Jensen. Det er altså mesterskabspoint, vi snakker om der. Det er vildt, vildt spændende. Nu bliver løbeasket fri, safety car er kørt ind, og så er vi i gang igen. Der kommer det altså. Kasper Elgaard, han har allerede lavet et hul, og det er så sindssygt vigtigt, hvis at de skal blive TCR-mestre. Vi har stadig Elgaard i front. Pisse vigtigt. Gustav Birks bil er lige kommet ind efter det her heat, hvor han desværre havde en hård påkørsel. Og fronten, ja, den er bukket, men ikke desto mindre, så det her, det er eddermame imponerende. Gutterne kæmper, og jeg vil sige, at de får min dybeste respekt, hvis de når det her. Og det mener de altså, de gør. Der er halvanden time til start, og bilen den er ved at blive splittet af. Herovre, der sidder gutterne og analyserer lidt på de data fra det første heat, hvor Kasper Elgaard, han var etter. Og han skal så starte umiddelbart 2'er nu her i det sidste finale ved siden af Jan Magnussen. Så det er de to gamle drenge, der skal slås om den plads. Og det her, det bliver altså spændende. Legend Car-klassen kører også med herind til Classic Race. Den ene kører så med stiv bagaksel og 100% spær, så jeg tænker, den er en lille smule svær at køre i. Der står nogle af de her klassikerdrenge. Blandt andet her 65ers Racing.
den her Ford GT, som Carsten Ræ, han kører. Jeg er ikke helt gammel nok til at forstå det 100%, men jeg kan jo godt se, at det her DM'er virkelig er noget af det helt rigtige. En af bilerne, som var med i et af morgens første uheld, desværre, var den her E36, som fik sådan en på munden med betonen, at det altså ikke lige kan laves på stedet. Der kommer lige et vej SF90 der. Vi står nu lige inde i et af Lego-teltene heroppe på Sjormod, og der er lavet rigtig meget fedt for børn, men også for voksne, fordi her bagved, der holder Tom Christensens Lego-bil, altså bygget i 1-1. 600.000 klodser er den bygget i. Det her Brickworks-firma, som har stået for det, de har altså gjort et seriøst stykke arbejde. Prøv lige at se sammenligningen mellem den rigtige Le Mans-bil, som holder lige ved siden af. Det er mega respekt, det der. Racebanen er her, og prøv lige at se det op. Der har vi altså vandet. Det gør jo selvfølgelig også, at det blæser en del mere herinde til Aarhus Classic Race, end det gør inde i København, når de kører Copenhagen Historic Grand Prix. Og nu går starten altså på den her 65'er-klasse i finaleheatet. Lige her kommer det. De kører med rullende start, og prøv lige at høre en gang. For satan! Det kan altså virkelig noget. Blandt andet Carsten Ræs GT40 lyder jo fuldstændig sindssygt. Det her, det er jo også noget af det, der kendetegner Aarhus Classic Race. Med lækker, lækker, lækker til selvbord, og så racerbiler lige herude. Så er der simpelthen line-up til finaleheatet her i TCR-klassen. Og prøv at se, hvad der holder der. Gustav Birks bil, den har fået verdens største krammer og en komplet ny frontopstilling på halvanden time. Og den er altså kampklar til det her finaleheat. Det er sagt med godt arbejde. Så er der altså sol på banen her til det store finaleheat op i Aarhus Classic Race. Og vi har Kasper Elgaard på en anden plads. På førstepladsen der starter Jan Magnussen, og så starter Kasper H. Jensen på en tredje plads. Det vil sige, det er top 3 i mesterskabskampen, der starter 1, 2 og 3. Det bliver sygt spændende, og vi skal holde øje med første sving, som vi er løbet ned i lige her bagved. Så starter... Nej, hvor satan! Ej, for helvede, mand! Der er altså mega crash op i starten. Mega, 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 mega crash. Det her, det ser fuldstændig sindssygt ud. Biler holder på kryds og tværs overalt efter den her start. Der var altså det, vi kalder ballade. Her der kommer starten altså, hvor man lige kan se, hvad det er, der skete. Her der går starten. Kasper H. han sniger sig ind imellem og rammer Jan Magnussen. Og Jan Magnussen er op og væk, og så sker der ellers balladen op bagved. Prøv lige at overveje, hvad der sker. Biler på tværs med Tour Racing. Holy shit. En start altså. Gustav Birk har lige kørt ind nu, der bliver en genstart af heater om et øjeblik, men han har altså fået nogle tæt kender siden og punkteret på venstre forhjul ved det her vilde, vilde opstartscrash her. Men umiddelbart ser det ud til, at bilen klarer sig, ellers der bliver lige tjekket lidt på hjulophænget. Men shit, man, den dør, og det panel er smadret fuldstændig. Så lykkes det langt om længere for alt det her rodet op, og finaleheat kan gå i gang igen. Og det er jo sådan i TCR, at hvis ikke man har gennemført to hele omgange, så er det altså start forfra. Så vi kører en restart med præcis samme startprocedure som før. Og det bliver ret interessant at se, fordi jeg tror, folkene der bag rattet har fået en idé om, at man lige skal prøve at holde sin linje mest muligt. Så heat er altså startet, og vi har Kasper H. Vi har Kasper H. Ja, og Kasper Elgaard, de har altså et sas her, og det har Michael Markus. Udnyttet helt vildt. Satan. Det er spændende altså. Og så har vi crash her igen. Så har vi crash. Lige nu der er skuffelsen altså enorm her på Brian Madsen Sport-teamet bagved, mens de kigger op på den her store skærm. Kasper Elgaard, desværre det store håb, der skulle have vundet i dag, er lige gået i betonen ned i den anden ende af banen. Og det er altså, ja, det ser ud til, at det er slut for ham her i finalen. Det der holder Kasper Elgaard altså desværre parkeret, og det blev slutningen for den her weekend for Brian Madsen Sport desværre. Så et helt hold af Brian Madsen Sport crew. Nogle af de dygtigste gutter, jeg har mødt i dansk motorsport, og desværre hænger en lille smule med mulen, og det kan man altså godt forstå, fordi at deres store håb i dag, Kasper Elgaard, er altså ude. Det var altså afslutningen på TCR-finalen her til Aarhus Classic Race, som vi kan se, så bliver der altså pakket sammen. Folk er ved at forlade tribunerne. Det blev desværre ikke helt den succes for Brian Madsen Sport, som de havde håbet på den her weekend. Men jeg ved, de kommer igen. Der er altså to race endnu, så selve mesterskabstitlen den er ikke sat af endnu. Næste års Aarhus Classic Race kommer til at lægge den 20. til den 22. maj. Og det er altså der, hvor vi kommer til at give den et ekstra touch. Vi kommer til at bygge en stand-up, og jeg kommer til at give et drifting show inde på den her fede bybane her rundt omkring det fede omgivelser i Aarhus. Så der vil jeg råde dig til at komme ind og kigge.